Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Vestjylland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider, de står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Et sted ude på landet, en 7-8 km fra Holbæk i Vestjylland, lige op ad Munkholm og Langtved, det er der, hvor Munkholmbroen forbinder Vestjylland med Hornsherred, ligger der et hus så smukt. Ved Tempelkrogen, lige på en pynt næsten, ligger herregården Eriksholm. De nuværende ejere, det er greve William Alfred Laurvig og hans hustru grevinde Mette, har i de sidste 9 år restaureret hovedbygningen fra A til Z. Og i den anledning har grevinde Mette skrevet en meget smuk bog med flotte fotos i. Den bog er grunden til, at vi i dag er på Eriksholm, og Mette har budt os indenfor. Så skal vi ikke gå op og banke på hoveddøren. Tusind tak, fordi vi måtte komme her i dag. Hej Søren, kom ind for. Tak for det. Ja, det er dejligt. Så. I er ellers kommet med det gode vejr. Jeg har glædet mig til det her. Det kan jeg godt sige dig. Og ideen til det her møde, det fik jeg, da du på nogle tid siden holdt foredrag på Holbæk Museum. Og til seerne kan jeg sige, at det var en oplevelse. For det første har man jo lavet en bog, men at den der foredrag, det vil jeg kalde, det er en fortælling. Det er en fortælling med varme og humor og charme. Så jeg blev så glad, så i pausen så gik jeg op til grevinden Mette, som vi nu siger i dag, og sagde, var det ikke noget, at vi fra TV Vestjylland må komme og lave historien om Eriksholm ved Holbæk? Og så sagde Mette, kom endelig indenfor. Og derfor er jeg så glad i dag. Ja, men det er dejligt. I har jo som familie, Alfred Laurvig-familien, haft Eriksholm i små 140 år. Ja. Men det er jo meget, meget ældre. Ja. Hvor langt tilbage kan man gå? Ja, altså det kommer an på, der har været flere Eriksholm herregårde. Den her er fra 1788, og så var der en tidligere fra 1607 stykker. Og så går der altså endnu længere tilbage med jorderne herude, som man har kæmpet om i brave stridigheder i mange år, indtil det blev et samlet gods, som det så er nu. Er der nogle særlige kendisser fra flere hundrede år siden, der har boet her? Ja, det er der faktisk, fordi i 1682, der blev der mageskiftet, som det hed, altså man byttede gårde med ejeren her, som hed Pax, og han mageskiftede med admiral Juel, som så blev ejer her på Eriksholm med Juel. Og der kom 3 generationer af Juel her efter ham, eller med ham. Og vi har faktisk også haft en kansler Friis endnu tidligere, 1500-tallets statsminister i Danmark. Og ham Pax der, han blev jo rigsforstander i Holbæk. Ja. Han var jo egentlig den største mand i Holbæk på kongens foranledning, ja. Da han jo var lensmand på, ja, Holbæk Slot. På Holbæk Slot. Der var 2 af dem. Altså, hans søn blev også lensmand, og han var fra Schlesien i det, der nu er Polen, men var Tyskland dengang, så han var indvandret sådan i 1500-tallet for at gøre lykken, fordi han var godt nok adelig, men han var vist heller ikke, og han var temmelig forarmet, så han kom for at prøve at få et job ved hoffet, og det fik han hos Frederik den anden. Og de blev rigtig gode venner, og han var sådan en festglad konge, så jeg tror, de har haft nogle gode gilder sammen, så det regnede med privilegier ned over Pax. Og så fik han altså også Holbæk len, hvis han altså lige giftede sig og blev dansker, og det gjorde han så. Han fandt sig en 27-årig skønhed, og han var 61. Og så vidt vi husker og ved, så var han nok den lensmand på slottet, der har boet der længst, var ikke nogen af 40 år? Jo, nogen af 40 år. Og der er et eller andet nede i kapellet i Holbæk, ja, med ham og hans, ja, Louise, eller var det? Åh nej, nu kan jeg ikke. Hun hed Sofie. Sofie. Hun hed Sofie Galt, ja, til Kindholm. Og der er et mægtigt, mægtigt stort, ja, monument, han, ja, har sagt, i beton, ja, eller, ja, eller udhugget, ja, i granit. Jeg tror, det står nede i klosteret nu. Det står i, ja, klosterets, ja, menighedsråd, ja, selv. Det, ja. Meget stort. Ja, meget stort. Jeg har det nede på.
Det er så godt 100 år, eller 140 år siden cirka, at familien Alfa Laurvig overtog det. Ja. Hvordan gik det egentlig til? Det var i 1878, og det var fordi, at Eriksholm kom på auktion. Fordi de forrige ejere, det var kammerherre og kammerherreinde Holstein, ikke fik nogen børn. Særligt til hendes store sorg, tror jeg. Jeg kan nemlig se i folketællinger, at hun har haft plejebørn ude, og hun var kendt for at gå rundt og spille harmonika for alle børnene i de, altså alle de ansattes børn i husene her omkring. Men hun døde i 1878, og så var det stipuleret, at det skulle gå på auktion, og så skulle pengene gå til et godt formål. Og det kom på auktion, og det kom faktisk på auktion tre gange, fordi det var også stipuleret, at det skulle være den højstbydende af de her tre auktioner. Og så blev det lensgreven på Tranekær, der gik af med sejren. Men han købte ikke til sig selv, han købte til unge Carl William, som var 18 år gammel og hans yngste søn ud af 5. Og så fik han det? Han fik det i smuk studentergave, kan man sige. Ja. Men og lensgreven hed Frederik? Han hed Frederik, ja, det er fuldstændig rigtigt. Ja. Og de havde de her 5 sønner, som alle sammen kom ud på godser, så Eriksholm, det var sådan en lille smuk gods der til yngste sønneke, som jo skægt nok gik hen og blev ham, der kom til at betyde mest i hvert fald for Danmark, fordi han blev udenrigsminister 3 gange. Ja. Så får familien Alfa Laurvig ejendommen i 1878, som du siger, 1878. Og det er så 4. generation, som du siger. Men jeg siger jo, at det er 5. generation, for det var jo Frederik, der købte. Ja. Han har altså aldrig boet her. Nej, men du har på sin vis ret, fordi det var ham, der styrede det de første 10-20 år, særligt først 10, hvor unge William, han blev kaldt William, fik sin eksamen i statskundskab. Og i de første 20 år af sit liv boede han slet ikke i Danmark, fordi han blev ansat i diplomatiet. Så han var nede på, dengang hed det gesandtskabet, men nu hedder det ambassade jo, i Paris, og så i London, og så endte han som gesandt eller ambassadør i Wien i 10-11 år fra 1897 til 1908, til han kom hjem og blev minister. Til hans families store rædsel i øvrigt, fordi han blev minister i Venstre-regeringer. Og det var simpelthen galopperende kommunisme, hvis man kunne have kaldt kommunisme dengang. Så. Det kunne Højre ikke lide. Nej, det kunne de ikke lide. Og storebror fra Tranekær sender et meget, meget lidt hyggeligt brev til lillebror, hvor han skriver, at han håber, at det gode forhold stadig vil bestå, også nu, og han skal da nok gøre sit til, at det kan blive sådan. Din mand, Grev William, og dig har nu i de sidste 9 år restaureret den her ejendom, Eriksholm, meget. Fra A til Z, fra loft til gulv. Og nu står vi i hallen. Det er vel faktisk, som jeg forstår, måske en af de rum, I har gjort, eller det nødvendigvis gjort mest ud af. Ja. Det er lidt sjovt. Jeg skal vise dig det faktisk om bagved, hvor du står. Først og fremmest så genåbnede vi den her dør, og vi troede, vi var rigtig geniale, fordi han var meget mørkt, og det var lukket, og tænkte, det ville være skønt med udsigt til døren. Men vi vidste ikke, om vi måtte, så vi fik tilladelse, og i det, vi åbner op, så finder vi den gamle overligger fra døren. Så det var selvfølgelig ikke spor genialt, den havde altid været der. Og så fulgte vi bare de gamle dimensioner og åbnede op. Men hvad vi også fandt, og det er sådan lidt sjovt, og der skal jeg altså lige åbne her, det er, at vi var jo helt inde ved det originale murværk, og der fandt vi noget gammel trompe-l'œil, som det hedder, altså at narre øjet, hvor man havde dekoreret hele muren. Desværre var der kun fragmenter, så vi kunne ikke bevare det. Faktisk ganske frække farver, det er sådan italienske varme farver, som man har boldret sig i. Formodentlig lige fra starten, altså fra 1780'erne. Og det her, det er havestuen. Og det skønneste rum på sin vis. Her kan man jo også se, at vi fik jo pludselig udsynet, fordi vi åbnede op her ud til entréen. Og så kan du se, at det er flankeret af spejle, og jeg håber, det ser ud som om det altid har været der, men det har det ikke. Det var for at få spejlet lyset fra fjorden og fra haven. Og så fik vi indsat nogle antikke spejle, så de er gamle, de har bare ikke siddet der før. Ligesom alt, hvad du ser, er nyrestaureret, altså paneler og tapeter og det hele. Ikke? Alt? Ja. En stor omgang? Kæmpe. Blev I ind i nogle overraskelser undervejs? Jamen, vi blev ind i mange overraskelser, og også nogle rigtig sjove. Der var nogle af de mindre sjove, det var, at vi for eksempel har holdt fest herinde. Og vi dansede herinde, og vi havde jazzband, og det var rigtig sjovt.
Og så var det faktisk et par uger efter, at vi opdagede, at de bærende gulvbjælker, der ligger... Strukker bjælker, ja. Ja, jamen de var rådnet væk. Det var kun vores herre, der holdt hånden over, så vi ikke alle sammen endte nede i kælderen. Så der har vi været nede og hvad skal man sige, sandwiche ind de her bjælker med nye bjælker for at få det til at, altså for at stabilisere det. Så, og den slags ting har vi haft masser af. Og så er det lille spisestue herinde. Og der har vi altså også lavet meget om, må man sige. Jeg har bare 5 døre, og det er svært i sådan et rum, så vi blændede en enkelt dør. Og så ville jeg gerne samle rummet, og derfor fandt vi på at sætte det her tapet op, som hedder et panoramatapet, fordi det ikke har det, der hedder mønstergentagelse, men er en lang historie. Man køber det i baner. Man sætter det faktisk op på lærredet, og på træremmer på lærredet, så man kan tage det med sig, fordi det mister ikke i værdi. Og så vil jeg bare bede dig om at kigge derovre, Søren. Ellers bare blive her, så kig derovre. Og så vil jeg spørge, hvor er håndtaget? Det er den lille sorte til venstre. Nej, det er nemlig ikke. Men nu tror jeg, at vi har det i kameraet. Det er den lyserøde knap helt oppe i blomsten deroppe, og det synes jeg selv er ganske smart. Det er meget smart. Ja, vi havde en meget dygtig dekoratør til det. Men det her tapet. Men hvordan får man det så afmålt til loftet? Ja. Man køber det i baner, og de er endnu længere, de baner, man køber, så man kan klippe af himlen. Okay. Og det er et firma, som et fransk firma, det hedder Zuber, og vi har... vi kalder det super, fordi vi købte det i England, det er sådan set ligegyldigt. Men de bruger deres gamle mønstre fra 1800-tallet, det her fra 1841. De fremstiller det stadigvæk efter de gamle metoder. De står der i hånden og trykker det af mange omgange for at få alle farverne på. Og man skal simpelthen bestille det. Det ligger ikke i butikken og er parat. De laver det kun, hvis man bestiller det. Og så til gengæld vil jeg sige, at når man først har det, så er det vældig billigt i malerier, fordi som du kan se, man har altså ikke brug for det, noget som helst op på væggen. Nej. Så på den måde er det, og man kan tage det med sig, og det bliver, de bliver solgt på... Skal man købe et vist antal længder? Ja, man køber den her historie, hele den her historie på 21 baner. Så kan du enten købe 7, 14 eller 21. Og så er der andre historier nu. Det her, det er sådan en vidunderlig eksotisk blanding af, der er sådan lidt egyptisk, og så er vi vist lidt i Afrika, og lidt i Indien, og sådan noget. Det bestiller man? Ja, nej, det er et færdigt design, okay. som er designet der i 18. Man kigger ind i en modebog, ja, og så man kigger man simpelthen, og så har de forskellige historier. Ja. Hindustan og hvad de nu hedder alle sammen. Og du skal lige vise her til sidst, i den stue her, at når man nu... Jeg må ikke gøre det hårdt, har du sagt, så gør sådan her, så er det jo egentlig ikke direkte ind på væggen. Nej, det er nemlig det, at det er sat op på lærredet, som så er sat op på trærammer, simpelthen for, at man kan tage det med sig. Det her var jo lille spisestue, sådan informelt, ikke? Så min mands farforældre, de spiste altid her i store spisestue, også når de kun var 2. Så, og det er nok... Det er det mest vidunderlige rum. Det siger jeg næsten om dem alle sammen, men her står vi virkelig i noget helt originalt. Det er så dejligt. Og her er ikke, jeg tror, at de håndværkere, der byggede det i 1780'erne, de ville kunne kende det, når de kommer ind. Fordi jeg har faktisk været lidt i folketælling til min bog, og der fandt jeg en Villa Stilling, som var opført som mur. Men han var mere mur, han var gipser. Og han blev gipsermester, fordi han er faktisk i Weilbachs kunstnerleksikon. Der fandt jeg ham. Og han bliver senere borger i Viborg og går rundt og dekorerer de store gårde derovre. Og han har været med til at dekorere de her skønne stukkerier på væggen, som altså er originale fra 1780'erne. De der malerier i midten, de er til gengæld overmalet en gang i 1860'erne, og man mener, det var af Eriksholms egen ejer, kammerherre Holstein, aha, som malede bordets glæder, forstået på den måde. Han malede en gardner, en fisker osv. Og efter sigende er det hans egen gardner, nemlig gardner Andersen. I 30'erne var der nogen, der havde ment, at de kunne huske, at sådan havde han set ud. Han var ansat her fra 1859 til 1878. Det er det, der bliver over, hvor... Ja, lige præcis. Hvor familien overtager og han ville ikke fortsætte under de nye ejere. Så. Men det kom han nu lidt til alligevel senere hen. Men det er også ham, hvor vi har dagbøger, hvor han mister sine 2 hustruer, og han sidder der, hvor han skriver, jeg er så fortvivlet. Og det er ikke kun fortvivlelsen over, at han savner dem, det var altså også, at han så ikke har nogen til at passe de 7 børn, som skal rødfødes.
Ja, og herover den her vil jeg også lige vise dig, det er en såkaldt fedtstensovn, og den er også fra tiden. Det er det eneste originale, vi har stående her i dag. Og man mener, den er tegnet af Harsdorff, den store arkitekt Harsdorff, fordi den ligner også ham, vi mener har. Ja, som vi mener har hele herregården. Ja, hele herregården. Ja, ja. Og det er den skønne Elisabeth, det vil sige min mands oldemor, grevinde Elisabeth Alfa Lauvi, som er på bysten der. Ja. Og så er vi kommet i? Ind i hjørnestuen, som det hedder. Og det er jo sådan familiens hyggerum, hvor vi sådan sidder mest, vil jeg sige. Og herinde der har vi også nogle af familiebillederne. Derovre er den skønne Elisabeth, og her hænger hendes mor, Wanda. Hun var født Zahrtmann og var kusine til maleren Zahrtmann. Og hvor hendes datter var ufattelig lykkelig gift lige fra starten med William Ahlefeldt Lauvi, så gik det grumme galt i starten for Wanda, og det er altså sådan en sørgelig historie. Hun var blevet 18 år, var det 1860, og hun skal giftes med sin skønne Leon Mokke Huitfeldt fra Glorup. Og alt er godt, han har forelsket hende, han er 12 år ældre, han skal ned og være gesandt i Paris. De har sendt tøjet derned, og hun har kun sin brudekjole og to kjoler. Der kommer gæster, det skal holdes hos sin søster på Holsteinborg, fordi de har ikke nogen forældre længere, så det er søster, der står for festlighederne. Der bliver fyldt op, og H.C. Andersen skulle have været med, men han er i Genève, så han skriver et skønt brev. Jeg vil løfte mit glas og skåle til jer på den dag. Jeg holder så meget af jer begge to. Så 2-3 dage før, præsten er også bestilt i øvrigt, så 2-3 dage før, så kommer Gommens far, Adam Molke, på Holsteinborg, og han kommer med rigtig dårlige nyheder. Han snakker ikke med gæsterne, men han må jo have snakket med Wanda og Leon og søster Mimi Holstein og hendes mand. Og han får først brylluppet udsat, og så bliver det til sidst aflyst. Og gæsterne får ikke et hak at vide, de går bare rundt, og så sidst må de så tage hjem, og der er den største forvirring. Og Wanda bliver så syg, at hun hele tiden besvimer. Det skriver H.C. Andersen om, vi må passe på hende, for ellers så falder hun ned af stolen, hvor hun sidder. Og ingen begriber noget, det kan også kun blive gissnerier, men de er temmelig sandsynlige, fordi de er kommet ned både i familien Danneskjold og Zahrtmann og Ahlefeldt. Og det er af grunden til, at de ikke kunne giftes, var, at de var søskende. De havde samme far, og det er det, at Adam Molke er oppe og fortælle. Og så kan man jo godt forstå, hvorfor de ikke rigtig kunne udbrede historien, fordi det er jo ikke så sjovt at fortælle, at der havde været lidt hanky-panky i hjørnerne, og at de så derfor altså, var ikke bare beslægtet, men halvsøskende. Halvsøskende, ja. Så det blev aflyst. Okay. Men hun blev gudskelov lykkelig gift 3 år efter, ellers havde vi jo ikke haft Elisabeth, nej, hendes datter. Det havde vi. Der blev hun så gift med Danneskjold, teatergreven Danneskjold. Der er en anden sjov historie her over i hjørnet. Ja, det der er alle sjovt er, at da vi flyttede ind, så var her ikke noget vindue. Det var blændet, og jeg tror, det var blændet, fordi man havde et stort, skønt familieskab stående foran. Og så tænkte vi, ej, det er da synd, og udefra kunne man se, at det så ud som, der ligesom der skulle. Der var sådan en lille indhak, hvor vinduet kunne være. Det gjorde man jo i klassicismen, fordi alt skulle være symmetrisk. Så vi fik lov til at åbne det, og så var der jo ikke værre eller bedre end, at selvfølgelig havde der været vindue før. Og så fandt vi en flaskepost derinde fra murene fra 1882, som skrev, at her havde de så arbejdet på. Altså, de skriver ikke, at de lukker det, men de skriver, at det var dem, der havde gjort det. Så det viser sig altså at være familien Ahlefeldt, der var skurken, fordi man så godt kunne lide mørke i klunketiden. Det var også dem, der havde lukket ind mellem havestue og forstue. Mm-hmm. Så vi har flaskeposten, og det er lidt skæg. Det er meget sjovt. Ja. Og hvor er vi så kommet hen? Nu er vi i det, der hedder kabinettet. Frister til at kalde det biblioteket nu, men det har det kun været i jeg kan ikke engang huske det, 5-6 år, hvornår vi nu blev færdige. Fordi det her, det er mit drømmerum, der fik jeg lov til at designe helt fra starten, fordi her var bare tapeter på væggen, her var ikke paneler, der var slet ikke noget af alt det, du ser her. Hvis du for eksempel, hvis vi starter oppe over dørene, de dørstykker, de der halvmåneformede, startede vi med at købe antikke dørstykker. Og så var det sådan en klippe-klisterleg faktisk, sammen med vores dygtige håndværker, hvor vi satte op i pap og sagde, hvad vil se lidt godt ud heroppe? Og så kiggede jeg selvfølgelig i 1700-tals indretninger. Og så endte vi med det der, og farvestemte det ind, og så fik vi lavet reolen også. Og hvis man kigger op for oven, kan man se den der ranke, der er deroppe.
Og hvis man kigger for neden, er der også ranke. Og alt det er taget fra med inspiration i vores dørstykker over døren. Sådan at det kom til at hænge sammen. En samlet historie? Ja, så det netop. Og så fik vi så, til sidst så blev det så, blev der lagt guld på, og det blev malet. Men det var lidt af en drøm, jeg fik lov til at få ud i verden. Så. Og skal vi lige kigge ind et lille øjeblik i udenrigsministerens arbejdsværelse? Ja, det er så mere vinterstuen, fordi den er nordvendt, men den er utrolig hyggelig om aftenen med ild i kaminen. Og det var her, at udenrigsminister Ahlefeldt sad, men der så det anderledes ud. Der var det grønt tapet og skrivebord og arbejdsrum. Nu er det mere blevet et dejligt hyggerum. Jeg elsker det maleri af hende her. Det er ikke fordi hun er specielt fin eller noget, men om bagpå der er der sådan en lille sæd, hvor der står, at særligt blonderne er vellykkede. Så kan man tænke om resten. Ja. Bellevue blev bygget af bygherren Brink Seidelin omkring slutningen af 1700-tallet, begyndelsen af 1800-tallet. Og det var egentlig bygget som en pavillon, men det kom til at blive et kapel, fordi her blev udenrigsminister Ahlefeldt bisat i en marmorkiste, og der var han faktisk fra 1923 til 1936, indtil han så kom op og blev begravet på Aarup Kirkegård. Og så kunne hans enke Elisabeth, som savnede ham, så det gjorde ondt, gå hen og sidde lidt ved kisten hver dag, hvad hun gjorde trofast igennem mange år. Se, nu er vi jo kommet derhen, hvor jeg vil sige, at flot stykke arbejde af William og dig. Men det, der er det klassiske spørgsmål, det er, hvem skal nu bo her? For jeg ved jo godt, at I i mange år har boet i England, og derover fik I de to dejlige børn, ja, Christoffer og Constance. Ja. Og nu er I så flyttet til Paris, ja. Og hvad er egentlig begrundelsen for, at I har været så mange år i England, og så nu er I i Paris? England, det var på grund af arbejde, fordi min mand er ingeniør i oliebranchen, i olie og gas, og det er der, arbejdet er. Og for at have råd til at have sådan et sted som det her, som han jo har været ejer af i 40 år, selvom at det er Williams far, der har boet der, ja. Så har der jo været nogle regninger, der skulle betales, og et stort ansvar der, og han har også kørt skoven i 40 år. Og det var simpelthen for at få et job, der gav nok indtægt til at kunne bestride det. Ja. Og så var det sjovt. Altså, vi kunne enormt godt lide at bo der, og så slår man jo rødder. Ja, ja. Og 22 år, jamen, det er jo, så bliver man jo vant til, hvad skal vi sige, udlændighed. Og så var det, vi tænkte, at hvis vi skulle prøve at nå et land til, i hvert fald et land til, så skulle det være nu, og det var så her for 3 år siden, fordi børnene er nu 16 og 13, og de var så 13 og 10 dengang. Og det var lige sidste øjeblik, fordi ellers bliver det for svært at lære et nyt sprog for børnene. Så var det, vi flyttede op og flyttede. Så de er i hvert fald 60-sproget? Ja, nu er de 60-sproget, og nu. Dejligt. Ja, og det var mig, der kunne tale sådan nogenlunde flydende fransk, da vi kom til Paris. Men nu er det dem, der griner af mig, hvis jeg ikke får det rigtigt. Sådan er det jo. Men sådan er det. Ja. Men det vil så sige, at så går jeg og tænker på, mon Christoffer nogensinde kommer til at bo her? Ja, det er jo det. Christoffer og Constance, de føler sig danske. Men deres fædreland er England. Det er der, de er født, det er der, de er opvokset, og det er der, de vil tilbage og studere og bo. Og det er jo det, der har gjort det klart for os, at vi måtte træffe et ufatteligt svært valg, og et meget modigt valg, men valget blev, at vi ikke kommer tilbage til Danmark. Og så må vi jo så skille os af med Eriksholm. Det er til salg? Ja. Med omkringliggende skove? Ja. Og små ejendomme ved siden af? Ja, det er det. Og den kommende ejer kommer til at bo det smukkeste sted i Danmark, efter min mening. Sådan er det. Må jeg på TV Vestjyllands vegne sige tusind tak, fordi du ville bruge sådan en formiddag på os. Og til seerne vil jeg gerne sige tak, fordi I fulgte med. Og så er der altså en meget flot bygning ude på landet til salg. Men til sidst vil jeg spørge dig, hvorfor har du kaldt din bog, som jo er egentlig hele baggrunden for historien, hvorfor har du kaldt den Et hus på landet? Ej, jeg kan jo altså nu er jeg afsløret, når det var for indledningen, sagde jeg ikke navnet på det, men nu er vi afsløret, at det hedder Et lille hus på landet. Hvorfor det? Ej, den hedder Eriksholm, Et hus på landet. Og det gør den, fordi at jeg, da jeg begyndte at forske i alle ejerne,
fandt jeg ud af, at det var deres hus på landet. De havde alle sammen ejendomme i byen. Jeg har kunnet følge Københavns Vejviser, som starter i 1780'erne. Og der har jeg kunne finde alle ejerne. De har store ejendomme inde i København. Og der havde man sin business, der havde man alt muligt. Så tog man ud om sommeren, fordi det var sikkert hundekoldt herude om vinteren. Og så tog man ud og nød det. Og det var derfor bare et hus på landet. Det er først i virkeligheden med familien Elfeldt, at man kommer til at bo her fast. Og så faktisk kun... Ikke rigtig udenrigsministeren, for han havde også lejlighed i byen. Ja. Så det er først næste generation, der bor her fast. Ja. Så det var noget af et lysthus? Det kan man sige. Dejligt lysthus, men et lysthus, ja. Et hus på landet. Kalundborgens erhvervsråd, de har for et stykke tid siden, der har de produceret et månedsmagasin. De udskrev en konkurrence, hvad skal bladet hedde, og der var en, der vandt navnet, det nye magasin. Ideen var, at man ville lave et blad, hvor der var positive historier om folk i Kalundborg og virksomheden i Kalundborg. Man havde opfordret Kalundborg Folkeblad til i gennem længere tid om at skrive positivt om den ene virksomhed og den anden virksomhed. Og man ville kun skrive negative historier. Konsekvensen er, at det i dag er Kalundborg Folkeblad og Holbæk Amts Venstreblad. Det er slået sammen til et blad. Og oplagstallet, det falder desværre. Men sådan er det. Og det har ikke noget med udviklingen at gøre. Det har simpelthen noget med, at man ikke har ville skrive positivt om de her virksomheder. Der er kommet et nyt blad på gaden, og det skal I høre om nu. Kalundborg Erhvervsråd er ufattelig aktiv. I forbindelse med Kalundborg-messen, der var I rundt i gaderne og udleverer et par ply og fribilletter. Og så ville I udlevere det nye magasin, og så sagde alle dem, I talte med. Det har vi fået, og vi har også læst det. Ja, det er rigtigt. Det var jo en specialudgave af det nye magasin, som vi kaldte Messemagasinet, og som blev husstandsomdelt i Kalundborg Kommune og Yderup Mørkøområdet. Det er jo indstik i Ugeavisen, og når vi var på gader og stræder, er det jo fordi, vi godt ville give de borgere mulighed, der havde sagt nej tak til reklamer, til også at få det nye magasin. Og så endelig vil vi jo gerne lave lidt spræl i gaden og lidt fest, gøre opmærksom på, at Kalundborg-messen forløb den sidste weekend i oktober. Det gjorde den med prompt og pragt, besøgsrekord, udstillerrekord. Det kørte bare rigtig godt. Og nu er det nye magasin på gaden igen? Nu er næste nummer af det nye magasin jo på gaden. Oprindeligt er det jo en bestyrelsesbeslutning, som bygger på, at vi godt vil ud med de positive historier. Vi vil godt lægge en lidt anden vinkel på den publikation, som vi udgiver nu her, så vi ikke kun læser om vold, ødelæggelser, tyverier, uduelige økonomier rundt i verden, for ikke at tale om korrupte politikere og erhvervsfolk, som har skumle planer. Sådan ser verden ikke ud, tror jeg, i Kalundborg, fordi nu har vi igennem godt et år udgivet det nye magasin med masser af positive historier. Det er det, bestyrelsens beslutning bygger på. Og den sidste beslutning her, efter et års udgivelse, var, nu vil bestyrelsen godt kigge på, om vi fortsat skal udgive, og det vil vi. Og det, vi så har valgt at bringe i det her nummer af det nye magasin, det er jo så igen en blanding af vores grundholdning. Man kan sige, at vi går ind og sætter menneskeligt gør politikerne, og vi går bag om direktørerne. Vi går ind og siger, at vi vil også have noget kulturelt med i det. Vi vil have kigge på daginstitutioner, hvor de går ind og taler om lean, som egentlig er et erhvervsbegreb. Så vi har sådan en stor bred palette, som gør, at det er interessant for folk at have liggende på natbordet og tage frem igen og igen med alle de positive historier, vi skriver. Og baggrunden for, at vores bestyrelse tog beslutningen, at vi fortsat skulle udgive, det er, at vi har gennemført i sidste ordinære nummer, der opfordrede vi læserne til at evaluere det nye magasin. Og vi har fået rigtig mange henvendelser. Og der kan man sige, at på baggrund af det, så gør det jo så lidt nemmere for os i virkeligheden at sælge annoncerne også, fordi det er jo en del af det, der finansierer udgivelsen. Og der kan man sige, at jo mere der bliver set i det nye magasin, jo bedre er det for annoncørerne. Og det er det, vi slår meget på, at det er et alternativ til de traditionelle annoncepladser, fordi det bliver set igen og igen. Det udleveres gratis, husstandsomdeles gratis her i området, men hvis der er nogen uden for området, der er interesseret i bladet, hvad gør de så? Altså man kan sige, at de kan jo altid henvende sig, men vi har den jo også som e-paper, så vi vil altid kunne maile den til folk.